Og der er noen som ser den her, og så bare liker jeg den helt enkelt. Jeg går på rett i fjerde. Sånn der, så er videoen også 1 minutter lang. Kiksen er her, den skal vi bruge. Og så her nu har vi nogle plotter, jeg også skal bruge. Det er også godt nok. Det er nogle kips. Det må jeg have for at få gerne for med. Det er det for Tyskland. Så det er bare med at det ikke er hverdag normalt spil. Og man er lige ikke sådan noget. Og skal vi så også finde noget grønt? Bløver den her. Ja, vi skal ikke bruge den. Det er det her. Den er bare i skuffen. Den er 200 gange, næsten 3 kilo. Det er bare mit yndestræ, eller hvad jeg må træ. Den kigger overhovedet efter. Han, vi har sådan nogle løskiks. Hold ikke jo glad. Ikke det der med. Hashtag no spons. En banan. Og en banan. Okay, så sådan lige det her. Skal vi ikke have noget? Det er godt nu. Pulle lige det her, den her gang, for der skal vi ikke bruge mere farve nu. Har vi det? Jeg lægger plastikkassen op. Farle på ned. Det kommer godt nok ud i gangen og så. Det er rigeligt noget. Nu skal jeg heller ikke være forud i noget, fordi jeg skal ikke skrive noget. Jeg ved, at jeg lavede sådan en god måde, så det ikke bliver mange gange. Så er det klart, ikke? Så er det jo nu, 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 nu,
vorhin habe ich über Elmo und Dobby. Was da vor? Ah, er der schießt. Historie, matematik, dansk, naturteknologi, og så skal jeg have kristen. Jeg vil meget gerne sætte den på tasken. Jeg lover jeres farve. Så vi lover. Jeg lover det. Så der er dårlig lyst til, fordi jeg står i køkken, så nu må jeg spørge mig. Jeg siger, jeg har bare set hele videoen igennem, så er I fandme stolt. Den er 7 minutter lang. 7 minutter! Jeg gider redigere den, for jeg er dog. Nice. Nå, men jeg vil bare sige farvel, hallo. Farvel! Nej, vi gør det ligesom nu. Farvel! Husk like og subscribe.